Jeg er blevet inviteret til nytårsaften af min svoger. Og nu i anledning af, at det er år 2000, så har han inviteret sådan i god tid. Og det har jeg sådan set fint med, fordi så har jeg længere tid til at finde på et afbud. Men han går meget op i det der med år 2000. Også lige lovligt meget for min smag. Han siger, tænk så en hel verden står der og tæller ned fra 10 der, lige til midnat. Og jeg har altså prøvet at forklare ham, at det er altså ikke hele verden. Nu for eksempel araberne. De har sådan en helt anden kalender, end vi har. Men okay, størstedelen af verden så. Ja, det vil lige sige, kineserne. De glæder sig altså mere til 1. februar. For der går de så fra dragens år, er det ind i søpølsens år. Nytårsaften er faktisk en ganske almindelig aften, for dem de sidder sikkert og får ris. Men okay så. En kvart verden står der og kigger på en stor viser der og tæller ned for 10. Ja, det vil nu sige, at det er sådan i overført betydning, fordi at nu kloden den er jo inddelt i tidszoner. Så når vi står der og skåler og skråler, så har mange, for eksempel i Australien, haft tømmermænd i flere timer. Men okay så. I vores tidszone, der står vi der og tæller ned fra 10. Det er klokken 9-12 hele vejen. Det vil sige, nu er det sådan, at vi står der med både hatte og fyrværkeri og det hele. Det gør man sådan set ikke i hele tidszonen, fordi for eksempel sydpå går de ikke så meget op i det der med fyrværkeri. Og nordpå, der bruger de ikke det der med hatte. Så i Danmark, der laver man det sådan rigtigt der med hatte og fyrværkeri der klokken 12 og tæller ned. Det vil sige dem, der kan tælle på det tidspunkt. Jeg har prøvet at fortælle min svoger det, men han lytter ikke rigtig efter det. Han kan bedre lide det med hele verden på en gang. Der er også nogen, der frygter år 2000. For eksempel, hvis folk har computer. Det er noget, man der går fuldstændig kuk i det hele. Det er vist noget med, at man har sparet de 2 første cifre af pladshensyn. Tænk jer, at man har sparet 2 cifre af pladshensyn. Jamen, det er vist nok noget med, at hvis man skulle have plads til pausefisk og syvkabalen, så var der ikke plads til det hele. Hvad siger I så? En computer kan 1 million ting. Der tager man 2 cifre ud af pladshensyn. Jeg har nu valgt at se positivt på alt det der med år 2000, og håber på, at der går så meget kuk i det, at uret på min videomaskine kommer til at passe. Jeg har aldrig kunne stille den. Eller der går så meget kuk i DSB's elektroniske systemer, at togene kommer til at gå til tiden. Noget, jeg glæder mig særlig meget til, det er klokken 12 hos min svoger, hvis jeg nu tager derhen alligevel. Fordi han har nemlig købt en raket, sådan helt stor, år 2000 raket. Den koster flere tusind kroner. Og det, jeg glæder mig til, det er, at han efter hver velkommen herrens år, så går vi op, og han siger, gå lige lidt længere væk, fordi den er stor. Tager han sin cigar, tænder den hen, og så... Bum. Og det, jeg glæder mig til, det er, når vi alle sammen står deroppe og kigger på åben mund, så vil jeg nemlig sige, hvad for en er den med din?